Nu skal vi i gang med julesovsen. Starten på julesovsen, det er en gastrik. Gastrik, det bliver lavet på karamelliseret sukker og rødvin og lidt eddike. Og det er ligesom sådan hele basen på julesovsen. Så er vi kommet ned til komfuret, og vi skal have karamelliseret vores sukker. Så tager vi egentlig bare 2 spiseskefulde sukker ned i gryden. Og så skal det bare smelte stille og roligt. Det må ikke nå at brænde på, så det er bedre med lidt for lav varme end lidt for høj varme. Og man skal ikke begynde at røre i det, fordi så klumper sukkeren og bliver til sådan nogle små klumper ned i. Så stille og roligt, bare lad det være og lad det karamellisere stille og roligt. Hellere skrue lidt ned for varmen, end at gå i panik og begynde at røre rundt. Nu er sukkeret karamelliseret, og vi skal have ca. 4-5 dl vin i. Og så cirka 2 spiseskefulde eddike. Og så skal det bare stå og reducere cirka ned til 2 dl væske. Vi har både stegt and og flæskesteg, så derfor så laver jeg med begge dele. Jeg starter med at lave en opbagning, og der bruger jeg fedtet fra anden. Jeg kunne også have brugt smør, men når nu vi har fedtet, så er det mest lækkert at bruge det. Så har man bare andefedt nede i gryden og lige varmer det op, og så kommer der et par skefulde hvedemel i. Og det skal lige bages rigtig godt igennem, så man ikke får melsmag i sovsen. Jeg har cirka 3 spiseskefulde andefedt og 2 spiseskefulde hvedemel i den her portion her. Og når det så er bagt godt igennem, så begynder jeg at tilsætte stegelagen. Jeg hælder det i lidt af gangen for at sikre mig, at den ikke lige pludselig bliver for tynd sovsen. Når jeg så har fået puttet mine forskellige stegelag i, så skal jeg have noget af min gastrik i. Og det er også sådan efter konsistensen. Og nu skal den bare lige have lov til at koge godt igennem, så der ikke er noget melsmag eller noget tilbage, og den lige får jævnet det sidste. Så har sovsen stået og kogt i en 10 minutters tid, og jeg synes, at konsistensen er ved at være fin. Havde jeg nu synes den var for tynd stadigvæk, så kan man lige jævne det sidste med maizena, eller også lade den stå og koge lidt længere, så man får reduceret væsken ned. Var den blevet for tyk, så har jeg gemt lidt mere lag, så kunne jeg tilsætte lidt mere. Men jeg synes faktisk, den er blevet ret fin. Så nu skal den bare smages til. Og det gør jeg med ribsgelé og salt og peber. Og en lille slat fløde. Og så har jeg også lidt mere gastrik, hvis jeg synes, det bliver nødvendigt med det. Det er jo vigtigt, at sådan en julesovs her, den afbalancerer smagen. Den må ikke være hverken for salt eller for sød eller noget som helst. Min er lidt sød, så nu giver den lige lidt mere salt og lidt peber. Jeg giver den lige lidt ekstra æbleeddike også. Bare lige for at give lidt ekstra syre til sovsen. Det er jo et ret fedt måltid, sådan et juleaftensmåltid. Det sidste, inden den er klar til servering, det er lige en lille bitte smule kulør. Det må man godt i julesovsen. Nu er min julesovs færdig. Den skal bare lige op i en serveringsgryde, og så er den klar til servering. Og så er der julesovs. Og det er jo nærmest det vigtigste på hele julebordet.